Faderen tør i Sønnen tør i Helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Hvert år, og så er det så også i år, den 6. august, der fejrer højtideligheden i kirken, i Guds kirke, forklarelsen på bjerget. Evangelisterne Matthæus, Markus og Lukas, de beretter alle tre om begivenheden. Hos Matthæus, som vi læser ved dagens liturgi, ja, der lød, vi har netop hørt det en del af beretningen sådan her. 6 dage derefter tog Jesus, Peter og Jakob og hans bror Johannes med sig op på et højt bjerg, hvor de var ene. Og han blev forvandlet for deres øjne. Hans åsyn strålede som solen, og hans klæder blev hvide som lyset. Og Markus, ja, han beretter om den samme hændelse med lidt andre ord. Næsten naive kunne de forekomme os. Hos Markus hedder det, hans klæder blev så strålende hvide, som ingen blege mand på jorden kan gøre det. Nej, der er ingen på jorden, der kan udvirke det, vi ser på Tabor Bjerg, for her står vi over for en virkelighed. En virkelighed, som ikke er jordisk oprindelse. Her er der tale om ikke blot en solstråle historie, men om solen selv, om selve lysets kilde i al sin glans. Nu stråler solen. Forklarelsen på bjerget, det er en af kirkens, den ortodokse kirkes, vigtigste højtider. Det er en festdag, en højtidsdag, som er fuld af glæde, fuld af forventning for alle os, der har vores hjerter og vores øjne rettet imod Kristus. Og hvorfor? Jo, for den erfaring, som apostlene Peter og Jakob og Johannes gør her på Tabor Bjerg, den erfaring, den er både profetisk, og den er også eksemplarisk. Mødet med den utilslørede, den ikke længere forklædte, kunne vi sige, Kristus, det er endemålet. Det er målet for hver eneste af os, for hver eneste kristen i Guds kirke, alle os, som befaler os selv, hver andre og hele vores liv til Kristus, vor Gud. På Tabor Bjerg, der trænger Guds virkelighed, den guddommelige virkelighed, i et strålende glimt ind i apostlenes, og altså i vores menneskelige verden. Kristus viser sig for os i sin herlighed. Hans menneskelige legeme, som apostlene allerede kendte så godt, ja, det fremstår forklaret. Det uskabte, det guddommelige lys, stråler i al sin glans i ham, i Kristus og ud fra ham. Evangelisten Johannes, han har ikke, som vi kunne forstå før, han har ikke beretningen om forklarelsen på Tabor, men Johannes, han skriver på andre måder og andre steder om Kristi stråleglans. Han skriver sådan her: lyset skinner i mørket, og mørket fik ikke bugt med det. Og det andet sted, hvor Kristus vidner om sig selv som lyset, hedder det: jeg er verdens lys. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørk, men have livets lys. Apostlene og vi med dem skuer på Tabor Bjerg den guddommelige naturs, det guddommelige væsens stråleglans. De skuer Gud, Sønnens tidløse herlighed. Og det er den ortodokse kirkes tro, at alle kristne i kirken er kaldet til netop dette. Kaldet til at skue Kristi herlighed. Kaldet til at se, til at skue Kristus, som han er. Og ikke alene det. Alle vi i Guds kirke, som følger Kristus, vi skal være især og sammen i kirken. Vi skal få del i den guddommelige herlighed.
få del i den, så sandt som Kristus har taget vor menneskelighed på sig, for at vi kunne få del i hans guddommelighed. Sådan er vores tro, sådan er vores håb. Og det er imod det ene, at alle vores forventninger, alle vores bønner retter sig. Det er imod den ubegribelige vekselvirkning mellem Kristus og os, mellem det guddommelige og det menneskelige. Og ved Kristi forklarelse, ja, der aner vi et blændende glimt, hvad den fjerde evangelist Johannes skriver om i sit første brev. Det lyder sådan her: I elskede, nu er vi Guds børn. Og det er endnu ikke åbenbart, hvad vi engang skal blive. Men vi ved, at når Kristus åbenbart, skal vi blive ham lige, for vi skal se ham, som han er. Det er fra 1. Johannes brev. Lad I mærke til måske, at evangeliet om Kristi forklarelse, som vi læste i dag, indledes med 6 dage derefter hos Lukas, som vi hørte ved morgentjenesten i går. Men der er det blevet til 8 dage, og der er indviklet teologiske forklaringer på dette med de 6 dage, som skabelsens tidsrum, og de 8 dage, den 8. dag, som den nye dag, den første dag i den nye skabelse, men det skal vi nu ikke komme nærmere ind på. Vi skal ikke komme an på 6 eller 8 dage, men vi skal komme an på noget andet. Vi skal komme an på, at alle 3 evangelier, som har denne her beretning om forklarelsen på Tabor, altså Matthæus, Markus og Lukas, alle 3, ja, de peger på en bestemt begivenhed, som går umiddelbart forud og mødes med Kristi herlighed, en begivenhed, som ikke har været del af læsningerne, hverken til morgentjenesten i går eller nu her, men som er helt afgørende for det, vi har hørt i dag. Hvilken begivenhed da? Jo, det er da Jesus spørger sine apostle: men I, hvem siger I, at jeg er? Og der svarer Peter på samtlige apostles vegne: du er Kristus, den levende Guds søn. Og netop det svar, du er Kristus, den levende Guds søn, det svar, ja, det er grundlaget for al videre åndelig vækst. Lad det også os, brødre og søstre, svare med de selv samme ord. Lad os også svare: du er Kristus, den levende Guds søn. Og lad os på Kristi befaling og sammen med ham bevæge os op på det bjerg, bevæge os ind i den Kristi kirkes bøn, hvor Gud kan skaffe sig ørenlyd tværs igennem vores indre larm og vores forvirring. Lad os begive os derhen, hvor sløret rives fra vores øjne, sådan at vi, som vi læste hos Johannes, bliver ham lige, og sådan at vi ser ham, som han er. Ham vær lov og pris til evig tid. Amen.